Hvad så alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag, der skal vi simpelthen kigge nærmere på Disney-figurer, og de danske stemmer bag Disney-figurer. Så det skal nok blive spændende. Før videoen lige begynder, så må du meget gerne gå ned og trykke på noget knap, hvis den stadigvæk er rød. Hvis den ikke er, så tusind tak, fordi du har subscribet. Ellers så like lige den her video, fordi så ved jeg, at I gerne vil se mere af sådan noget her. Og så hjælper det mig bare sygt meget og gør mig glad. Så tusind tak, hvis I har liket. Ellers så synes jeg bare, vi skal se at komme i gang. Den første film, jeg vil kigge lidt nærmere på, det er Cars, aka Biler, oversat til dansk. Ja, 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 han kan lidt. Og den første stemme, jeg vil kigge lidt nærmere på, det er simpelthen Bumle. Bumle i Biler er spillet af Lars Hjortøj. Lars Hjortøj, han er ret genial, den der, og det er sygt fedt. Da jeg fandt ud af det, jeg anede ikke, om jeg spillede ham. Jeg synes bare, at det var sygt fedt, at det var Lars Hjortøj, og man kan også godt høre det, når man ser filmen igen, og man så tænker over, at det er Lars Hjortøj. Den næste karakter, det er simpelthen Ronny Ræs, og i dansk film, der er han simpelthen spillet af Mads Mikkelsen, som vi alle kender. Lige med en Oscar, altså, som ikke kender Mads Mikkelsen, med, altså, han er også legende. Og det er også noget, man skal vide, synes jeg, for man kan sådan vide det. Ja, for man kan lægge mærke til, at det faktisk er ham. Den næste karakter, det er selvfølgelig Lightning McQueen. På dansk, der er han spillet af David Bowie. Og David Bowie, han er jo bare... Altså... Jeg aner faktisk ikke, hvem det er. Jeg aner ikke, hvem det er, og jeg ved ikke rigtigt, hvad han ellers har spillet med i. Men jeg kunne hurtigt research mig frem til, at han er altså også spillet Bold i filmen Bold. En karakter mere for Biler, det er Sheriffen. Og Sheriffen er på dansk spillet af Ulf Pilgaard ham selv. Ulf Pilgaard, mand. Da jeg fundede det, altså, jeg var blown away. Han er fra The Reed og sådan noget, men... Jeg synes, det var fedt alligevel, fordi han er jo bare... Han er bare en grineren mand og sådan noget. Det var sygt fedt. Det er sådan set fedt nok. Og så bare lige for sjov, så tog jeg lige den der bil med Frede. Bilen Frede tog jeg også med, fordi han er bare en legende hjemme i mit hus. Så og han er spillet af en mand med navn Eddie Scholler, som jeg ikke rigtig aner, hvem er. Men det synes bare lidt, det var fedt, fordi Frede, han er bare... Altså, han er bare en legende, mand. Den næste film, jeg vil kigge lidt nærmere på danske stemmer i, det er Aladdin. Det var også bare en kongefilm. Den første stemme, jeg vil kigge på, det er simpelthen Genie, altså Lampeånden. Han er bare nice. Han er spillet på dansk af Preben Christensen fra Linje 3. Så altså, hvis jeg aldrig har set Linje 3, så burde I tjekke det ud, fordi Linje 3, det er genial. Underholdning, altså underholdning er en masse. Næste stemme, det er simpelthen Aladdin ham selv. Og på dansk, der er han spillet af en mand med navn Søren Lavnbjerg, som jeg faktisk heller ikke ved, hvem er. Men han er vist nu en højskoleforstander, og en gammel mand også. Den næste stemme, jeg vil kigge på fra Aladdin, det er simpelthen Sultanen. Og Sultanen, det er jo bare... Han er sådan en lille tyk mand. Med skæg. Grunden til, at jeg tror ham med, det er simpelthen, fordi han er spillet af Ove Sprogøe ham selv. Ove Sprogøe, han er jo bare en legende, og hvis man ikke kender ham, så kender man ham alligevel. Fordi hvis man ikke har set Olsenbanden, så ved jeg ikke, så er du ikke dansker i hvert fald. What? Olsenbanden, det er jo bare legendarisk. Og der er han også med, selvfølgelig. Egon Olsen. Den næste film, jeg vil kigge lidt nærmere på, det er simpelthen Bjørne Brødre, som jo også bare er en genial film. De første stemmer, jeg lige vil kigge på, det er simpelthen Rod og Stup. Jeg kan ikke huske, om der er hvem, men altså, når man ser filmen, så kan jeg ikke huske, hvem der er hele tiden af hvem. Og Niels Olsen er simpelthen ham, der spiller Rod i filmen og lægger stemmen til den. Og Stup er spillet af Thomas Mørk, som jeg ikke rigtig ved, hvem er. Men de er tilsyneladende et par fjolleroder, som kender hinanden. Så det er fedt. Den næste stemme, det er simpelthen Kenai. Kenai er simpelthen den her bjørn, eller den her person, som bliver til en bjørn i filmen. Og han er spillet af Nikolaj Likos. Og det er ikke engang, det ved jeg faktisk ikke, om Nikolaj Likos han var kendt endnu. Som sådan. Altså, jeg kendte ham helt sikkert ikke dengang Bjørnebrødre kom ud. Og jeg vidste slet ikke, det var ham, der lagde stemmen til dem. Den næste stemme, det er simpelthen Koda. Og det er den her lille babybjørn, eller hvad man siger. Og han er simpelthen spillet af Jamie Morton. Som jeg ikke aner, hvem er. Men har i hvert fald også medvirket nogle stemmer til noget Charlie og Chokoladefabrikken. Og Bambi 2. Og Arthur Minimoyserne 3 og sådan nogle ting. Så han er vel en ret stor stemmeskuespiller, tror jeg. Men jeg aner ikke, hvem det er. Den næste og den sidste film, jeg vil kigge på, det er Løvernes Hule. Okay, her bliver nødt til at lige gribe ind. Jeg ved simpelthen ikke, hvad der gik af mig at kalde det for Løvernes Hule. Jeg mener selvfølgelig Løvernes Konge. Jeg ved ikke, hvad der gik galt, men håber, I kan overleve med det. Også selvom jeg fortsætter med at lave fejlen et par gange, måske. Jeg mener selvfølgelig Løvernes Konge, når jeg siger Løvernes Hule, hvis jeg kommer til at gøre det igen. Det beklager jeg rigtig meget. Jeg ved ikke, hvad der gik galt. Sorry. Den første stemme, jeg vil kigge på, det er Pumba. Pumba er spillet af
Lars Tesgaard. Han har spillet stemme til andre ting også. Han har også lagt stemme til blandt andet Yoda og Grisling. Han er bare pissegod til at lave stemmer. Den næste stemme, det er Timon. Fordi Timon og Pumba. Comedy. Men Timon er spillet af Henrik Kofod, og hvis man ikke kender Henrik Kofod, så ved jeg ikke. Man kender ham nok fra Ørkenens Sønner, hvis man har set det. Den næste stemme, det er Simba. Og Simba er spillet af Lucas Graham. I hvert fald noget af tiden. Kun i en scene, tror jeg det er. Men han er i hvert fald spillet af Lucas Graham. Og det synes jeg, det var ret genialt, fordi dengang der var Lucas Graham, der i hvert fald helt sikkert ret gammel. Den næste stemme, det er Zarzu. Og Zarzu, det er den her fugl, som er pisse dernede. Og Zarzu er spillet af Peter Sheldon, som jeg heller ikke ved, hvem er. Men han skulle vist også have lagt stemme til en del andre ting. Det var simpelthen alt for den her video. Jeg har ikke flere stemmer eller noget som helst med gemt i tasken. What? I hvert fald, så tusind tak, fordi I så med på den her video. Hvis I rigtig godt kunne lide, så husk at smide en kæmpe stor like og skriv ned i kommentaren. Eventuelt skriv, hvad jeg kunne gøre bedre ned i kommentaren, hvis der var noget, som jeg kunne gøre bedre. Husk at subscribe på den røde knap dernede, hvis den ikke er rød, så tusind tak for det. Tjek om du har trykket på klokken, så du får notifikationer, når jeg uploader. Og ellers, så håber jeg, at I har en rigtig god dag, og så ses vi igen en anden gang. Bye bye.